Der er en forandring på vej i Odense. Fra stor dansk by til dansk storby, kalder vi den. En markant del af forandringen sker, når Thomas B. Thriesgade omdannes til et bæredygtigt og sammenhængende byområde, og når en miljøvenlig letbane fra 2020 kommer til at forbinde byens vigtigste steder og gøre det enkelt at komme rundt. Rundt også til alt det nye, som er undervejs. Danmarks største citycenter, Viva, der med sin beliggenhed kan løfte centrums handelsliv og trække folk til, også i regnvejr. Odeon, Odenses kommende musik- og teaterhus, der sammen med stor konferencesal, musik- og skuespilstuderende, hver dag vil emme af liv, kunst og forførelse. Campusområdet, hvor letbanen kommer til at servicere de op mod 60.000 mennesker, der dagligt vil have deres gang i det grønne supersygehus, universitetet og forskerparken Cortex Park. I Thomas B. Thriesgade bydelen planlægges over 300 nye boliger, erhverv, passager, promenader og trygge ruter til både cyklister og fodgængere. Og så bliver der nem adgang for de firehjulede med næsten 900 nye P-pladser under jorden. Mød op, når Odense Kommune fortæller om de to store projekter i den røde infoboks på Fisketorvet 4 lørdag fra kl. 10 til 14. Vær med, når vi den 28. januar kl. 17.30 holder borgermøde i Studenterhuset, hvor du kan høre om og spørge til omdannelsen af Thomas B. Thriesgade. Og kom og stil dine spørgsmål til letbanen 30. januar på Hotel H.C. Andersen kl. 19. For hvad mener du om udviklingen af Thomas B. Thriesgade og letbanen? Giv os dine svar på odense.dk/høring.